Det er sådan, at vores piratfiskegruppe, vi har ude i udstillingen, vores store stime piratfisk, de har det med at æde hinanden. Så hver gang man bliver gammel og træt eller ikke fungerer så godt, så bliver man spist. Sådan er det i piratfiskeverden. Der er ikke plads til at være pensionist. Der bliver man simpelthen et. Så derfor er vores bestand vigende hele tiden, det vil sige, at vi får færre og færre piratfisk. Så derfor gør vi det, at vi med jævne mellemrum, så kører vi nye piratfisk hjem. Hvis ikke vi selv opdrætter dem, ligesom vi gjorde med den første stime, altså får vores voksne piratfisk til at yngle, så bestiller vi nogle vildfangende piratfisk hjem, der kommer direkte ned fra Amazonfloden. Vi vil gerne få dem til at lægge æg og unger, men det er meget tidskrævende, og vi har ikke tiden til det. Så vi har valgt at købe os fra det. Men det andet, der også er i det, det er, så får vi noget blodfornyelse ind, fordi det er mange gange de samme fisk, man har avlet på igennem flere generationer med de piratfisk, vi har. Så derfor så har vi investeret i nogle piratfisk, og det vi gør, når vi kører dem ganske små, fordi fragten er meget dyr, og det er meget besværligt at fragte en stor piratfisk. Så vi kører de bitte små piratfiskeunger, lige når de har fået tænder, og så fodrer vi dem op. Og så har vi dem gående nede i vores akklimatiseringsafdeling i nogle store akvarier dernede, og der går de cirka et års tid, inden de er klar til at komme ud blandt de store piratfisk. Det er lidt sjovt med piratfisk, det er, at når de kommer ud af ægget, så har de jo en blommesæk, som de lever af. Og den første måned, der har de ingen tænder. Men efter en måned, så begynder de at få tænder, og så begynder de også at æde hinanden. Det er sådan, at piratfisk æder hinanden rask væk. De har en alder, mens de er fra de der, 2-3 cm til de er der en 10 cm, hvor de er fuldstændig vanvittige med at spise. Og man kan næsten ikke fodre dem nok, de æder hinanden alligevel, når de kan. Og jeg tror, det er sådan noget tilpasningsmæssigt, der passer sammen med, at de i Amazonfloden, hvor de kommer fra, der er der oversvømmelse, når de voksne piratfisk yngler, og så begynder vandet at trække sig længere og længere tilbage. Og i det tidsrum, der er der masser at spise. Men når man så kommer lidt længere hen, så er der meget mindre at spise. Og der skal piratfiskene have nået en vis størrelse, inden at de bliver trængt sammen i store flokke, når floden begynder at skrumpe. De piratfisk, vi har fået nu her, de skal gå ned i vores akklimatisering i et års tid, inden de har nået en størrelse, så de kan matche de store. Det kan ikke nytte noget, at vi sætter små piratfisk ud sammen med de store, så bliver de til mad, og de når ikke at få noget mad. Så derfor venter vi til de store nok, og så introducerer vi dem til stimen. Og så bliver de assimileret i stimen og bliver en del af den.